Her er skabelonen, som jeg sender hjem til jer. På den her sidste plads, der skal der være noget, der ligesom er, viser jeg. Der har vi bare brugt en brik, hvor han tegnede sig selv. Den kan jeg så ikke lige finde her, men her, der ligger vi en brik, hvor man lige har tegnet sig selv, eller et billede af sig selv. Her, der skal udsagnsordet være, og her, der skal være en tidsangivelse. Den blå streg her med pilen her, betyder, at det er datid. Hvis pilen havde været her, så havde det været nutid, men det er altså datid. Og i dag er det fredag, men vi leger lige, det er torsdag i dag, så i går var onsdag, kan man snakke om. Så skriver vi lige onsdag der. Så tager vi usandsordene, lige snakker lidt om, at det er jo dem, der slutter på dø. Og lige øver sig at sige dø, dø, dø. I modsætning til de usandsord, der slutter med e-d-e. Hoppe, the. Grave, the. The, the, the. Det er en svær lyd at sige. Den her dø, den er meget nemmere for ham at sige, men svær at huske til gengæld. Så lægger vi husholdsordene op. Tid så ser jeg lige, hvad der er billedet af, så jeg siger helle med lidt lav stemme. Og så siger han, i går helte jeg. Rejse. I går rejste jeg. Nogle gange har vi rykket den her dø her ned som en lille hjælpemiddel. Køre. I går kørte jeg. Spise. I går spiste jeg. Derudaf.